Ja, nu har jeg jo en time jo nogen, som der havde snakket om Halloween. Og Nadia, hvad ser du frem til Halloween? Jeg ser frem til at blive klædt ud igen i år, fordi jeg glæder mig rigtig meget til det, jeg skal være igen. Og hvad skal du være? Noget fra Mexico af. Kan jo godt lide sådan noget Mexico-tema. Ja, jeg elsker deres kultur dernede. Hvorfor? Jamen, jeg synes bare, at det, de laver dernede, det er altså rigtig hyggeligt, og det er også meget rørende på en måde, og charmerende. Hvorfor skal man fejre Halloween, synes du? Nu kommer jeg bare med noget. I USA, der har de en helt skærlskik. Der har de... That's like a tree. Der bliver du rej. Hvad ser du frem til? Jamen, det er jo det der med at klæde sig ud og modtage børn, der kommer og banker på, ikke? Og så skal vi skræmme dem lidt, når de kommer, og så får de sådan noget slik til gengæld. Jeg elsker at være i kostyme. Det bliver mig aldrig for gammel til. Gør man ikke? Nej, overhovedet ikke. Det eneste, jeg ikke kan ved Halloween, det er at se Halloween-film. Det er for skræmmende til mig, men jeg elsker at skræmme. Bare ikke at blive skræmt. Det er ikke mig. Vi har jo fastelavn, og så behøves man at have Halloween her i Danmark. Ja, selvfølgelig. For fastelavn er kedeligt. Det er jo kun børnene, der bliver set skævt til en, hvis man som ikke barn bliver klædet sig ud og sådan noget. Medmindre det er til en speciel Halloweenfest et eller andet sted eller noget. Men bare fordi du lige får lyst til at gå i Halloween-kostyme i offentlig, det må man ikke. Så ja, jeg vil hellere have Halloween, fordi det er en familiefest. Aha. Nå, det mener du? Ja, det mener jeg. Det er helt 100. Okay. Men så må du jo have en god Halloween-dag. Jo tak. Det håber jeg også, at det bliver hyggeligt. Jeg kan jo godt lide Halloween, og jeg har jo faktisk lavet en lille sød Halloween-sang sammen med min makker. Og det er en Halloween-sang, som jeg handler lidt om at klæde sig ud og sådan noget der, og gå rundt og til dør og til dør og med slik og sådan noget. Og det er jo meget sjovt. Ja, jeg går meget op i Halloween, fordi at det er jo sjovt og have sådan en dag af den 31. oktober, og det er meget sjovt.